Da hun ringede og sagde, at hun var gravid, det var som at få en mavepuster. Det var sådan set bare en weekendflirt, hvor vi sådan havde noget kørende, og så... Jamen, jeg vidste selvfølgelig godt, at man skulle beskytte sig, og det gjorde vi jo så ikke. Min datters mor har jeg jo så kendt i mange år, men så har jeg ikke set hende i nogle år, og så møder jeg hende til en idrætsdag nede i Tønder, hvor vi så kommer til at snakke sammen, og så kyssede vi, og så var det så, hun kom hjem til mig, og så havde vi sex. Vi vidste ikke rigtig noget om seksuel undervisning, kun det vi havde hørt om i skolen. Efter den aften, hvor vi havde haft sex, der så vi ikke rigtig hinanden mere, og så var det jo så, hun kontaktede mig og fortalte, hun var gravid. Hun valgte ikke at få abort, fordi hun opdagede det for sent. Min datter, hun blev jo, da hun var 3 timer gammel, der blev hun jo frivilligt anbragt ude i en plejefamilie. Det var fordi, at hendes mor også havde nogle udfordringer og er også af udviklingshæmmet. Jeg har ingen kontakt med min datters mor, andet end når vi er til møder. Selvfølgelig har det været rigtig svært i starten, fordi at det der med samarbejde med vores datter, det har været rigtig svært at få hen. Så vi har jo hver vores dag om ugen, hvor vi besøger vores datter. Altså jeg besøger hende en gang i måneden, hun besøger hende hver uge. Og derfor så plejemoren prøver faktisk på, at vi skal se både til jul og til fødselsdag, at vi kan være sammen. Men lige nu der er min datters mor, det har hun ikke lyst til. Jeg synes, jeg har et rigtig godt forhold til min datter, altså, og jeg har det også, hvis der er perioder, hvor jeg ser hende jo kun en gang i måneden, og hvis der så er gået perioder, hvor der har været sommerferie, så går det jo lidt længere tid, end jeg ser hende. Så der er savnet rigtig stort, og jeg er så heldig, at plejemor hun er så flink at sende billeder, hvordan det går med hende, og hvordan hun sådan ser ud efterhånden. Hun bliver jo hurtigt stor jo. Prøv at fortælle om sådan en besøgsdag. Hvad sker der? Jamen, jeg tager herfra, hvor jeg bor, med Flex-taxa, og så kører jeg ud til Abil, hvor hun så bor ude. Og så bliver jeg taget af derude, og så går jeg lige ind og siger hej til plejemor, og så følges vi af op til børnehaven. Og så nogle gange så vil hun gerne med hjem med det samme, andre gange så vil hun bare lege videre. Enten så går vi, hvis svært er til det, eller så nogle gange så cykler hun faktisk. Så går mig og Rita og snakker undervejs hjem, og hvordan det går, og hvordan hun har det og sådan noget. Når vejret er til, så er vi ude på legepladsen som regel, fordi der elsker hun at rende over. Og nu har jeg jo kun 1,5 time, så det meste af tiden går jeg faktisk bare med at hente hende. Så den sidste, der er kun en time til, hvor vi sådan leger. Er du klar? Når vi så kommer hjem til plejefamilien, så skal hun jo lige have tøj af, og sko af og alle sådan nogle ting. Og så skal vi, enten så vil hun jo gerne lige have et eller andet drik eller et eller andet og sådan noget. Og så sidder vi lige og snakker og hygger der, og så nogle gange så kommer hun med iPad'en, så viser hvad hun kan med den. Når jeg skal hjem igen, så går min datter med ud og siger farvel, og jeg får knus og kys, hvis det er det, hun vil i den dag. Og det er så dejligt. Det forhold, du har nu til din datter, hvor du må komme en gang om måneden, har du noget ønske om, at det skal blive anderledes? Altså, for mit eget vedkommende, for at jeg kan få det til at hænge sammen i mit hoved og sådan noget, så har jeg det bedst med, at det kun er den ene gang i måneden. Fordi altså, hvis det bliver flere, så vil det fylde for meget for mig. Altså ikke fordi, at jeg ikke kan lide min datter, men med de ting, jeg slås med i forhold til mit handicap, så kan det godt komme til at fylde alt for meget. Husk det forsigtigt, ikke? Altså jeg mener jo, at udviklingshæmmede skal have hjælp til at forstå, at hvis de ikke er egnet til at få børn, så skal de have hjælp til, sådan, så de ikke får børn. Det var godt fejret mig der, hva'? Min fremtid er, at når hun så bliver ældre og kan få lov af plejemoren, og måske hvis hun gerne vil komme ud og besøge mig, og sådan noget, så det håber jeg på, at det bliver sådan i fremtiden. Og så også når hun bliver 18, så har hun jo så selv kan hun jo selv bestemme, hvad hun har lyst til. Ikke? Og jeg håber selvfølgelig også, at hendes fremtid den bliver rigtig god.
Jeg drømmer jo om, at vi kan have en familie, hvor vi kan være sammen og hygge os og holde jul og hvad der fødselsdag, som alle andre familier gør.